Og velkommen til vores video. Vi har været en tur i Bongbongland og har prøvet en masse forlystelser af og har prøvet at finde ud af, hvad vi tør af rutsjebaner og hvad vi ikke tør. Ja, så hvem er en kylling og hvem er mega sej? Det kan du finde ud af lige om lidt. Hej med jer. Vi er taget i Bongbongland for at prøve en masse spændende ting, og I skal med. Det bliver challenges til hinanden, så vi kommer til at kigge på, hvad hinanden tør, og hvad hinanden ikke tør. Oh. Og så skal vi altså udfordre hinanden til at prøve forskellige ting. Og jeg tør bare ingenting. Det bliver skide sjovt. Der er skideskæg i Bongbongland. Nu er vi på vej ned til Viggo Vildsvin, og det bliver en af vores første udfordringer. Fordi de har en rutsjebane, som går meget ned, og den går faktisk så meget ned, at den går ind. Og det tør jeg ikke. Og det tager jeg godt. Jeg glæder mig sygt. Wow. Ej, det gør jeg ikke. Det bliver så godt. Yep. Så er vi her. Jeg kan desværre godt komme ind. Og det er jeg selvfølgelig lidt ærgerlig over. Se, hvor højt. Åh, det bliver så godt. Skal jeg ikke prøve det der? Skal jeg ikke? Jo! Okay, vi varmer lige op med den her. Så den lille opvarmningsting, den er vi rimelig sikre på, at vi godt tør. Vi har set den udefra, den ser ikke så farlig ud. Den går ikke så højt op og sådan noget, så det gør vi lige. Maria, ej, jeg har det altså godt med, at jeg kan se, hvad der sker. Hvad sker? Jo, der er der været side. ej, hvad sker? Ej, okay, vi kommer. Løg, vi kommer højt op. Åh, det bliver godt. Ja, okay. Kan man lige stå af dernede, hvis den går i sted? Jeg kan altså ikke. Hvad sker? Jeg vil gerne give den 10 ud af 10 på overraskelsesmoment. Det var meget overraskende. Jeg synes, det var sjovt. Ja, den får altså 10 ud af 10. Det var virkelig interessant. Okay, så vi har lige gjort det, og vi er nødt til at gøre det igen. Oh my god. Jeg har så tisse på. Jeg er glad for det. Okay, 10 ud af 10 giver det. Altså. Nu skal vi bare lige. Hvad synes du om, at det regner? Det er vådt. Okay, det regner meget. Det var godt, vi lige nåede at komme ind. Vi var altså lige på vej op i skildpadden, men så var vi blevet ret gode. Ja. Vi laver lige en lille sang, fordi vi er i Bongbongland i dag, og vi finder inspiration der, hvor vi har været. Jeg har lige været i Bongbong. Jeg har lige været i Bongbongland. Der lærte jeg en dans med en ven. Hyggede og sang hele dagen lang, og vi kommer nok en anden gang. Så er der mad. Den filmer stadig. Nej! Sådan noget sjovt. Krudt. Jeg har lige været i Bongbongland. Der lærte jeg en dans med en ven. Vi hyggede og sang hele dagen lang. Og vi kommer nok en anden gang. Nu skal vi endelig prøve noget, som jeg rent faktisk godt tager. Den her forudselse. Og den tager Maria ikke. Jeg har en rigtig dårlig oplevelse med ting, der gynger. Ja.
sjovt. Okay, det var ikke så slemt, som jeg havde troet. Det startede ikke så godt. Det startede rigtig godt. Det var virkelig sjovt. Det vil jeg gerne gøre igen. Det blev sjovere med tiden. En gang til. Igen. Okay. Igen. Så er vi sammen med tredje sprutten. Og den her, den tager den begge to godt. Ja! Yeah. Åh, oh, hvad lige nu? Det går da rimelig hurtigt lige nu. Du er sådan helt bekymret, lille en. Jeg er bare... Det er lang tid, som jeg har været på lystelsespark. Okay, en af dem, ja. Jeg har lige været i Bongbongland. Der lærte jeg en sang med en ven. Vi byggede og sang hele dagen lang. Og det kommer nok en anden gang. Ja, den er meget stille og rolig. Det skal man lige bruge for lige at falde ned en gang. Har man været helt oppe at flyve i nogle af de der meget, meget høje rutsjebaner der, og lige sådan... Jeg svinger. Det er sådan, jeg svinger. Og Vi gør noget andet sted, så vi laver en anden challenge. Jeg vil bare rigtig gerne kunne. Jeg vil rigtig gerne ture. Så gør vi. Nu står vi foran vandrøtten, og vi kan ikke se, hvad der foregår derinde, så vi er simpelthen nødt til at prøve det. Og vi ved, at den kommer ned igen på et tidspunkt, men vi ved ikke, hvad der sker derinde. Så vi skal ind og kigge. Lad os gøre det. Så kører vi. Så kører vi ind. Vi skal ind i den her store osteklokke, som jeg tror, det er. Og man kan ikke se ud fra, hvad der sker. Jeg er glad for, at vi nåede den her. Ja, det er også. Vi har lige overlevet vandretten. Hvordan har I det, gutter? Godt, mand. Åh, det må jeg. Hold op, hvor var det sjovt. Ja, hov, vi kører en gang til. Kører vi ind igen? Skal vi lave os? Åh, det er så sjovt ud. Okay. Ej, er vi for tunge til at komme op? Ej. Nej, den skal bare. Åh, det her går meget op. Okay. Ej, den anden er højere. Er I våde? Ja. Kun lidt. Jeg tror, jeg tog rigtig meget her foran, vil jeg bare sige. Ja, det Det var videoen. Det var vores tur i Bongbongland. Og det var en fed dag. Ja. Det var mega sjovt, og vi prøvede en hel masse ting. Og vi hørte vores kameramand skrige rigtig meget. Så hvem er en bangebuks? Det tror jeg, vi snakker godt, jeg ved. Kameramand. Ja. Det er så meget. Og vi har jo heldigvis noget til gode til næste gang, vi skal i Bongbongland. Der er lidt, vi ikke har prøvet endnu. Ja. Ah, det ved jeg ikke. Måske, at modet vokser. Der er skideskægt i Bongbongland. Nej. Og det er ikke reklame. Du sælger Bongbongland sygt godt lige nu, men det er ikke reklame. Det er det faktisk ikke. Jeg selv valgte det. I Bongbongland, i Bongbongland, i Bongbongland, i Bongbongland. Her i Bongbongland, i Bongbongland, der er skideskægt i Bongbongland. I Bongbongland, for i Bongbongland, i Bongbongland. I Bongbongland, fordi i Bongbongland, der har lige været i Bongbongland. Jeg har lige været i Bongbongland. Det er ikke reklame på Bongbongland. Vi har selv valgt det. Ja. I må rigtig gerne give den her video et like eller et subscribe. Og så må I gerne skrive til os, hvis der er noget, I har lyst til, vi skal prøve næste gang. Måske bare lige bortset fra Svends svingarm. Det tager jeg ikke. Ah!
Så tak for nu. Ja. Og for gensyn. Maria, ej, jeg har det altså godt med, at jeg kan se, hvad der sker. Hvad sker? Jo, dig der valgte side.